Hej! I dag vil jeg vise, hvordan man tapetserer med glasfilt. Jeg bruger det både på pudsede vægge og på gipsvægge, fordi de simpelthen får en meget stærkere og robust overflade, end hvis man bare maler på dem. Men vi tager det stille og roligt, step by step. Du skal bruge filt, klæber, hvidtekost eller en rulle, en pensel til kanterne, tommestok til at måle op med, blyant, hobbykniv og handsker. Vi starter med at måle op. Vi måler væggenes højde og selvfølgelig væggens bredde. Når vi har målt højden, så lægger du 10-15 cm til, som simpelthen har lidt at arbejde med i top og bund. Banerne laver du ved at rulle det ud på gulvet, lave et mærke på længden, som den skal være, folde rullen ind over, og så nede i enden folder du tilbage igen, og det gør du, indtil du har så mange baner, som du skal bruge. Det er absolut det nemmeste. Og så kan man trykke det ud i kanten, og helt forsigtigt lige skære det med en hobbykniv. Når du har banerne, så er det en god idé at rulle dem sammen hver for sig, så de vender med bagsiden indad. Så måler man 1 meter ud fra det hjørne, hvor man starter, og begynder at smøre klæber på. Så er vi klar til at sætte den første bane op. Vær opmærksom på at få bagsiden ind mod væggen. Her der er mit hjørne lidt skævt, så derfor vælger jeg, at det går lidt ind over hjørnet og ikke lige på hjørnet, som jeg ellers har sagt. Så det vil sige, at jeg skal have lidt plads herinde og noget plads for oven. Og så må man lige rette det ud, så man synes, at det ser rimeligt lige ud. Og så glatter man det simpelthen ud med hænderne. Og så trykker man det simpelthen op i kanten og glatter ud med hænderne. Hele vejen ned, og det samme ind i hjørnet. Godt ind i hjørnet, så vi kan få skåret en pæn kant. Hjørnerne, for at få dem ordentligt ind, er vi nødt til lige at lave et hak, så vi kan få det foldet rundt. Sådan. Så kan vi få det trykket godt ind. Og når vi har gjort det, så skærer vi simpelthen langs med fingrene. Og det samme gør vi her i hjørnet. Der tager vi lidt mere stille og roligt, for det er en murstensvæg, så den er jo absolut ikke glat. En finger godt ind i hjørnet og kniven op over. Og så følger vi den bare hele vejen ned. Og i bunden, jamen her der følger vi jo så bare gulvet, ellers så vil man have et panel. Så er der klar til bane 2, og den vil jeg sætte op nu. Den er en lille smule nemmere faktisk end den første bane, fordi jeg har en helt lige kant at støde op imod. Her har vi også en skråvæg, men jeg skærer ikke ud til den skrå væg fra starten af. Jeg bruger en hel bane og gør, som jeg har gjort med de andre, at jeg starter med at støde den op til, sørge for, at der er plads nok både for oven og for neden, og så skubber jeg det simpelthen ud mod skråvæggen og får det godt ind i hjørnet, og derefter skærer jeg ned med en kniv, så det bliver fuldstændig tilpasset. Det er ret enkelt, så god fornøjelse.